Hun har selv fundet pres i præmien, så skal vi ikke efterlyse hende. Og til at overveje præmien, der har vi jo simpelthen også fået Høje-Taastrup's borgmester, Michael Ziegler, som er kommet på podiet her. Det er kondiborgmesteren, er vi blevet enige om. Det må vi sige, det må vi sige. Og det er jo Tine Fogh her, som vinder dette års, Ritter Classic. Og sidste år, der var det jo hende, der kom ind på en anden plads, så der har været noget at køre for i år, så der er altså blevet en første præmie. Og det som Tine Fogh der, hun vinder, det er altså en Garmin 800. Så stort tillykke. Lad os give en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Kæmpe hånd. Rigtig flot gjort. Morten, var det ikke noget for dig at vinde sådan en Garmin 800 næste år? Det er mere noget for mig at stå i midten mere, det kan jeg godt love dig for. Jeg skal også være borgmester. Ja, der er giv en stor hånd. Kæmpe hånd. Rigtig flot gjort, og det er altså denne års nummer 1 i kvinderækken i Ritter Classic. Rigtig flot gjort til Tine Fogh. Og til alle jer, der står ude på kirkespladsen, det er nu, der er præmieoverrækkelse, så kom endelig nærmere og følg spændingen herovre. Han er blevet tjenestemand for sådan en gang. Nå Morten, det var jo så første præmien. Hvem har vi ellers, vi skal have på podiet her? Så skal vi bede 609 Mette Rode komme, og det er altså 609 Mette Rode, som vi skal have op mod præmiepodiet. Og hvem er der ellers? Vi har også på en tredje plads. Vi har faktisk også en nummer 3, og det er nummer 251, Susanne, og hvad står der? Braden, og det var altså 251 Susanne Braden, vi gerne vil se heroppe på podiet. Og vi bringer efter. Det var Mette Rode. Kom nærmere. Mens vi står og venter, så kan vi også lige sige, at der er under løbet, altså der er en rytter, som har tabt en bilnøgle. En bilnøgle, siger du? Meget pudsigt til et cykelløb, men det er simpelthen en bilnøgle, der er blevet tabt. Men den ligger altså hos løbsledelsen, så hvis man nu kommer tilbage godt og grundigt træt i benene og lige mangler sin bilnøgle, så ligger den hos løbsledelsen. Det vil sige, hvis jeg nu var rigtig smart, og jeg havde ude at cykle, og jeg så lige så mig på lommerne en gang og tænkte, jeg kan ikke komme hjem, for jeg har ikke en bilnøgle. Så kunne man henvende sig hos løbsledelsen og få sin bilnøgle igen. Lige præcis. Det er genialt. Der skal også nogle herrer, der skal overtænke nogle præmier. Det er jo ikke kun damerne, der skal løbe blandt den ældre i dag. Ja, det er i hvert fald, det har været et spændende løb. Vi har jo haft Jens Vækkerby indover til at komme til det sidste. Og det vi skal bruge her, der har vi simpelthen en kæmpe på det her. Det var 251. Det var tredje præmie, og det var Susanne Braden. Undskyld, det var Susanne Braden med nummer 251. Rigtig flot kørt, og det var altså en anden plads, eller en tredje plads, der blev kørt hjem der. Og det som Susanne får, det er altså en gave fra Rosendal, en vinreol og en avisholder. Stort tillykke. Lad os give en kæmpe hold. Rigtig flot kørt her. Og det var altså Susanne Braden, som kom ind i tredje bedste tid dette års Ritter Classic. Meget flot kørt. I mellemtiden så kan vi jo lige nå at efterlyse herrenes henholdsvis 1, 2 og 3. Og på førstepladsen i en forrygende tid fik vi simpelthen flyvende ind over målstregen. Jakob Ørholm, som kører med start nummer 641. Men han var meget skarpt forfulgt af hvem? Michael Sandfeld, som kører med nummer 7. Og på en tredjeplads, der har vi med nummer 688. Jakob Lunddel. Så det vil vi selvfølgelig meget gerne se heroppe på podiet. Det kan være, de ligger for massage, hvem ved? Og vi prøver lige en gang til. Altså på førstepladsen flyvende ind over målstregen. Jakob Ørholm med start nummer 641. Og nummer 2, det var nummer 7, Michael Sandstød. Og endelig nummer 3, 688, Jakob Lunddel. Og på vej op ad trappen har vi simpelthen dette års vinder.
Lad os give Jakob Ørhold en kæmpe hånd. Jakob simpelthen fløjet ind over målstregen i en forrygende tid på 4 timer, 13 minutter og 18 sekunder. Rigtig flot kørt. Og mine damer og herrer, det er simpelthen første, anden, tredje plads, vi har fået på podiet her i dette års Ritter Classic 2011. Giv dem lige en rigtig stor hånd en gang til. Og vi kan se, at på førstepladsen bliver der simpelthen givet til Jakob Ørhold en rejse fra 2 til fra Playitas plus en Garmin 500. Så et kæmpe tillykke. Lad os give en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Jakob Ørhold, en fantastisk tid. 4 timer, 13 minutter og 18 sekunder. Og på andenpladsen, der har vi med nummer 7, Michael Sandstød, som bliver belønnet her med en Garmin 500. Lad os give en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Vi har en lille rettelse her, nummer 688, Jakob Lindsel. Og det var altså Jakob Lindsel, som her bliver nummer 3, og han vinder altså en Thule, en cykel, anhænger. Så stort tillykke til Jakob Lindsel, som kom ind i 3. bedste tid i dette års udgave af Ritter Classic. Mine damer og herrer, lad os give dem alle sammen en kæmpe hånd. Stort tillykke, og rigtig flot kørt. Når vi nu står og ser det her, får du så slet ikke lyst til at stille op næste år, bare for at få så stå i midten? Jeg får helt vildt lyst til at stille op til næste år. Det er jo gode præmier, og det er jo rigtig hyggeligt at stille sig og stå heroppe med alle de pæne præmiebier. Og Morten, tror du, vi kan få en lille kommentar måske for dette års bedste placeret i feltet? Lad os høre en gang. Du starter hernede, ikke? Vi starter fra scratch. Gode ben. Drik dunker fuld. Du kommer ud på ruten. Hvornår mærker du, at jeg vinder? Og lige efter Sandstød har sagt, at han vinder, da vi løber frit, så er jeg rimelig sikker på, at jeg kan høre, at han er lidt usikker stemme. Ja, nok. Det var også godt. Hvordan var selve turen derude? Det har været fantastisk vejr i dag, og regnen er jo blevet væk i dag heldigvis. Har det været for varmt, og bakkerne, og hvordan var det at køre rundt i det danske landskab? Jamen, jeg synes, solen skinner jo Ritter Classic, og det var rigtig fint. Nu har jeg kørt det en del gange, haft et par års pause, men sidst var det kun Cipollini, der stod mig. Det er så også det, synes jeg. Der skinnede solen også, og i dag var vi forskånet for de store styrt, og der var rimelig godt flow i feltet. Så indtil det frie løb, og man ligesom giver los, så var der rimelig styr på de markerne. Ser vi altså Ritter Classic næste år? Ja, det må man jo. Hvis ikke det er lige der, jeg skal til Paris, så kommer jeg igen. Og du kører naturligvis for at vinde, det er klart. Det gør jeg. Giv ham rigtig meget, mine damer og herrer. Årets vinder er Ritter Classic 2011. Men Martin, vi har jo også et andet spændende oppe på podiet her, jo. Ikke?